velkommen. I dag har jeg Silly med. Jeg kan ikke komme op. Kom, Silly. Hej. Og i dag vil vi lave en DIY squishy tag. Altså homemade squishy tag. Vi laver sgu da en DIY. Vi siger min mest squishy tag, så læser vi for eksempel et spørgsmål op, så står der min hårdeste squishy, eller min mest dense, eller et eller andet. Ja, og så tager vi den. Ja. Det første spørgsmål op. Vent lige, jeg skal lige... Ja. Dank. Danke, kravruer. Du vender den forkert. Sådan, jeg skal lige gå ind på det. Du kan lige underholde imens, okay? Der. Sæt Mathis stille, vi filmer. Okay, nu har jeg fundet dem. I må ikke se spørgsmålene. Lad mig bare få okay. Din bedste squishy. Okay, jeg ved det. Ja, den her. Pat, super pop-up. Så er det indpakning. Ej, jeg tager lige de der. Så der. Jeg tager lige så på min onion Pringles herovre. Ja. Not spons. Jeg skal lige sige, det er ikke spons. Og i forhold til mit hoved. Sådan er okay, squishy. Du skal ikke æde af vores chips, mand. Din æder dig. Åh ja, hvem er der søde? Ja, næste spørgsmål. Not spons. Det her bliver godt meget god. Din hårdeste squishy. Jeg har lidt forskellig. Men din allerhårdeste. Min allerhårdeste, det er den her. Og det skal lige ses bagefter, i den samme video laver vi en Kiss, Marry, Kill. Og i den video skal vi nok forklare, hvad det går ud på, hvis I ikke allerede ved det. Okay, næste. Din blødeste squishy. Jeg har rigtig mange. Den her. Kitty cat. Jeg finder den lige på. Den er vildt blå. Altså virkelig, hvis jeg kunne mærke det. Nej. Så værsgo. Din sødeste. Nuttedeste. Skråstreg nuttedeste. Der må jeg nok sige den her igen. Du kan lige læse den her. Eller du kan lige vælge en, mener jeg. Vel, jeg tror, vi har fået gæster. 2 sekunder. Så er vi tilbage igen. Det var fordi min mors veninde, hun kom lige, så. Jeg skal også være her. Undskyld mig, jeg har sådan et problem. Okay. Det er min mest sådan vellykket squishy, eller hvad man skal sige, sådan en. Wow. Hey, den slukker, hvis du gør det der. Det er den her. Planet Meow. Planet Meow. Og I skal kigge på hernede og sådan... Ej, det er flot, men den er blevet lidt krøllet. Næste spørgsmål. Ja, du læser op. Ja, hun er lidt mærkelig i dag. Som altid. Brumt. Så du mister var der. Nå. Okay, næste. Nej. Vis alle dine mad squishies. Homemade mad squishies. Det var også den første squishy, jeg lavede. Den er virkelig, virkelig grim. Ja.
Vent lige. Nu er det, når jeg husker det. Shout out til Sara Golami, tror jeg nok. Ja, Sara Golami. Ja, sådan. Det er min iPhone Peach. Jeg huskede det, Sara. Husk på det. Jeg huskede det. Er det virkelig grimt, hvis der står der iBloom her? Ja. Nå, du skal ikke... Oh my god. Så derfor, I vil ikke have lov med hjemme. Hun æder alt jeres mad. Øj, jeg har med dig selv. Nej, jeg er vant til det. Jeg er hjemme nu, så jeg må gerne spise noget. Ja, kan men du huske, du er hjemme hos mig? Jeg kan ikke få sushi. Kan vi ikke få det her, den der pizza? Føles ikke. Nu laver vi en kiss med Mary Kill. Du kaster nogle squishy til mig. Hun kaster for eksempel 3 squishy til mig, så siger jeg, hvad for en jeg vil kiss, hvad for en jeg vil kill, og hvad for en jeg vil marry. Okay. Og så bagefter, så hvis vi kan nå det, så laver vi det også, hvor jeg er. Okay. Luk øjnene. Bagefter så laver Laura vogn, så jeg så fint. Sådan. Okay, det er min Sankreelen tooth. Ja, tooth. Og jeg kan lige prøve at se det her. Nogle mønstre, der er nye i. Okay, jeg kan se dem på min telefon. Så står I skal ikke se min baggrund. Det er ikke mig. Det er min tvillingssøster. Ja, så har vi den her. En. Den har Laura lavet. Eller vi har faktisk begge to lavet den. Det er ikke se, det er. Kom nu, sig nu bare. Jamen, jeg skal vise den. Jo, og så er det min plan i min jav, den har jeg set. Jeg må nok kiss den her. Gør det, ej. Så vi er Mary. Gør det. Og så vil jeg kill den her. Og hvis I ikke ved, hvad det betyder, så betyder det kys, gifter med, eller slå i, eller dræb. Ja, jeg vil gerne dræbe den. Så Laura, nu vælger du 3 til. Hallo. Sådan. Okay. Den ene og den her. Og så der er den her. Hvad er det, den har? Og så er det den her. Den er næst. Jeg må nok kiss den her. Og så kill den her. Og så skal jeg tage den i forkert rækkefølge. Og så bliver jeg mary. Min pineapple. Ja, lav du strøn ud til mig. Okay, så luk øjnene. Hvorfor skal jeg lukke øjnene, hvis det er dig, der vælger? Fordi at du må ikke se, hvad det er for nogen, jeg vælger. Nej, det ser jeg jo bagefter alligevel. Jamen, det, du må bare ikke. Okay. Kig den anden vej også. Hvem er nu lavet en video? Hvem er vi fra? Albert Dyrlund spiser løg, mens jeg danser. Den skal vi se. Nu må du kigge. Jeg må bare lægge den tilbage. Tilbage, Laura. Tak. Jeg lægger den tilbage. Okay. Den ene, det er de her cute face. Min. Og der er det bare nogle små. Der går nu. Og så den her pop-up sige, jeg viser. Og så den der, jeg også har viser, den der. Cat bun-agtig. Den der kitty cat. Ja. Hvad vil I være, nu du valgt? Jeg vil nok kill dem her. Face. Cutie faces. Og så vil jeg kiss min, den her cat kitty bun-agtig. Gå nu væk! Laura, læg den tilbage, jeg dræber dig. Læg den tilbage. Okay. Læg den tilbage. Ja, så gå videre. Okay. Og så vil jeg marry den her papasukarapsi.
Lad mig bare se, du står og kaster med din bagpind. Jeg gør det mening. Altså dem vi har haft, dem stiller vi her, mor. Vi har haft en pineapple, der er noget. Så har vi haft den her. Så kommer dine fede fingre. Den har vi ikke haft. Jo, vi har. Nej. Okay. Er det den? Yeah. Det ved jeg godt. Vi har den her watermelon. Den her har vi sgu da haft. Jamen, jeg kan ikke gøre, for du ikke lagde den over. Den her. Oh my god. Så kan vi lige godt tage den der. Nu vælger jeg to af en samme slags. Watermelon. Ej, Bloom Peach kalder jeg den. Ej, der er allerede gået 11 minutter. Jeg tror, vi kan. Og den her. Og så er der den her. Jeg vil kill de her to. Og jeg vil kiss den her. Og jeg vil marry min Ibon Peach. Okay, det var så alt for den her video. Husk like og subscribe. Del og kommenter, hvis andet. Tryk på klokken. Ja, og tryk på klokken. Så jeg bliver påmeldt nu. Skriv noget i kommentaren, hvad for en. Skriv ned i kommentaren, hvad for nogle to squishes I bedst kunne lide. Og så må I have en god dag. Hej!